Hej og velkommen. Hej og velkommen. Hej og velkommen. I dag skal vi lave noget, som du elsker. Hvad er det, du rigtig godt kan lide? Pokémon. Så vi har valgt at lave. Til jer, der følger os, ved jo, at vi elsker at lave enten hånd- eller fodaftryk. Og den unge dame her har valgt at lave to forskellige fodaftryk. En på den højre og på den venstre. Med noget Pokémon. Og det har vi gjort, fordi du elsker Pokémon. Det har vi valgt at gøre, fordi at hun elsker Pokémon, og jeg vil rigtig gerne følge mine børns interesser. Og det, de synes, er spændende. Så vi har valgt at lave Pokémon. Er du klar? Ja. Lad os komme i gang. Til den her skal I finde en eller anden form for trøje. Jeg har valgt en langærmet hvid t-shirt, noget pap eller avis til at putte ind imellem, og så de farver af stofmaling, I tænker. Og vi kommer til at skrue på gul, rød og orange og noget sort, tror jeg. Og så har jeg også fundet en stoftus, noget at putte maling i, og så bruger jeg sådan en lille svamp til at dyppe det på huden. Så lad os komme i gang. Nu jeg vil gerne med hot Pikachu. Vi starter med Pikachu, og hvilken farve er det, Pikachu er? Miau! Gul. Han er gul. Så nu starter vi med Pikachu. Så vi starter med den her fod. Den her fod bliver Pikachu. Og man skal have, når man laver Pikachu, så skal tæerne vende nedad. Fordi det bliver kroppen, og hælen bliver hovedet. Så vi har lagt trøjen, så halsen er her. Så vi er klar til at gøre det. Er du klar til at få malet foden? Ja. Vi maler. Beholder du der. Hold foden. Det ved jeg ikke. Nu har vi malet foden gul, og nu sætter vi den på her. Og vi sætter den her. Og skal man huske selvfølgelig lige at få trykket hele foden ordentligt ned, så der kommer maling på trøjen. Rup! Tada! Zoe, hvem skal vi male nu? Nu maler vi Charmander. Han er orange, sådan på kroppen, men han har en gul mave. Så det vi gør, det er, at jeg drejer lige din fod her, nu maler vi den anden fod. Så jeg maler orange hele vejen, sådan hele hælen her. Men det her kommer til at være gul. Og der tror jeg lige, vi starter med at lave det gule først her. Og ligesom sidst, det her det er jo hovedet, så man skal ligesom have hælen opad. Det der lige her. Og mase ordentligt ned med tæerne. Og op med foden. Tada! Se. Hvem er det? Pikachu. Pikachu? Og hvem er det? Charmander. Charmander.
Vi har været at lave Pikachu og Charmander. Pikachu og Charmander. Det er rigtigt. Og hermed står der Zoe, I choose you. Fordi det er sådan noget, man siger, når man sådan vælger Pokémon'erne. Så siger man det. Så jeg har jo selvfølgelig valgt at skrive hendes navn. Fordi det er hendes trøje. Og så har jeg også skrevet... Ja. Så har jeg også skrevet 2020 her. Men jeg synes, den er blevet så fin. Den er heller ikke helt tør. Så den er lige under den her. Men skal vi sige tak, fordi I så med? Ja. Kan du sige? Tak, okay. Tak, fordi I så med. Husk at give os... Nej. Abonner også lige på kanalen. Vi ses næste gang.